er tid til at vende tilbage til Planet Zoo, og når jeg sådan kigger på min zoologisk have her fra toppen af, så kan jeg godt se, at jeg måske er lidt bange for at bevæge mig i retning af det her bjerg. Og det virker bare så svært at skulle til at lave et habitat på et bjerg. Så derfor så har jeg måske lidt en tendens til sådan lige at bevæge mig udenom. Og i dag bliver ingen undtagelse, fordi jeg tænker, vi skal lave habitat til nogle flodheste i dag. Og jeg tror ikke, flodheste er så glade for bakker. I sidste episode af Planet Zoo, der lavede vi det her bæverhabitat. Det synes jeg blev ret cool. Jeg endte med at være ret glad for det her. Det er så også noget, jeg ikke selv har lavet. Det var noget, jeg huggede fra et andet blueprint. Der er ikke en verden, hvor jeg skulle sidde og sætte alle de her grene selv. Det kommer ikke til at ske, vel? Jeg huggede det. Men vi har vores bæver her. Prøv lige at... Okay. Jeps, vi skulle ikke lige hilse. Prøv lige at se den bæver her, som den svømmer under vandet. Jamen, du er et dejligt dyr, det er du da. Og så har vi det her bæverbo herovre. Det er simpelthen fantastisk. Også noget, jeg ikke har bygget selv. I hvert fald det her. Jeg har selv bygget sådan søerne rundt om. Dem er jeg glad for. Jeg synes, det blev et rigtig hyggeligt område. Skal I lege? Nej, det skulle I ikke. Nej, det regner. Jeg hader, når det regner. Men hvad er det her? Mageløs manke opdræt vestafrikanske løver med guldstjerne. Det er det, jeg er ekspert i. Især de hvide. Kun de hvide, faktisk. Nej. Tornerose har spist gæstemad. Tornerose, jeg siger til dig, når de smider burger ind til dig, du skal lade være. Lad være med at glo på dem. Lad være med at æde dem. Du kan ikke tåle det i din mave, vel? Er det virkelig nødvendigt med det der skilt? Vi har jo sådan en skilt, faktisk. Og jeg kan ikke huske, hvor jeg finder det. Den her, ikke? Dyrene må ikke fodres, som om det ikke giver sig selv, og den der panda ikke har godt af en burger. Oh my god, man. Der er ikke nogen dyr her, der må fodres. Vi giver dem mad. Vi skal nok sørge for det, ikke? Så Big Tasty Bacon er nedkommet med afkom. Nej. Er du en god lille burger? Ej, den hedder Simba. Ej, hvor cute. Det er, hvad vi kalder den for Simba Burger. Ej, der er alt for mange mennesker på den her bro. Hvorfor får vi aldrig løst det her problem? Jeg føler lidt, jeg sådan er nødt til at fjerne den, men jeg har også bare brugt så lang tid på at sætte det her hegn. Det vil være så ærgerligt at bare fjerne det igen. Nå, tilbage til det der med gaverne. Hvor var det henne? Okay, så 2 dage tilbage det her med løverne. Personligt bidrag, saml alle belønninger, der ikke er indløst. 75 bladpoint. Det var småpenge. Men jeg ligger da tæt på oppe i toppen her, ikke? Men nu skal vi så til at lave et habitat til vores flodheste, og jeg synes, vi har lavet en del herovre på det seneste, så jeg tror godt, jeg lidt kunne tænke mig at komme over i den anden side igen. Det skal ikke være her, fordi det er faktisk et habitat, som jeg har fundet på workshoppen. Altså, jeg ved ikke, hvad det er, men så snart man begynder at finde habitater på workshoppen og finder sådan noget majestætisk her, så har man bare ikke lyst til at lade være igen, vel? Og herover der er jo så dejligt flat, og jeg har tænkt på, at jeg godt kunne tænke mig, at der var noget andet på den her side af den der oval, eller hvad vi skal kalde den. Vi skal lige have tændt for det skilt her. Der skal være gorilla i. Det er fordi, vi fjernede penselsvinene, fordi de var irriterende og lavede børn hele tiden. Hvem gør sådan noget, altså? Men lad os kigge på det. Jeg har kun fundet et habitat, og jeg tænker, at det skulle være det. Hippopotam. Det ser lidt spændende ud, og jeg håber virkelig, at vandet følger med, og det fungerer problemfrit. Hvor skal vi sætte det? Altså, nu er der jo bulet lidt opad her. Jeg tror gerne, jeg vil have det herovre. Det virker nemmest. Men hvilken vej skal vi vende det? Fordi gæsterne skal kunne gå ind i det hus her. Prøv lige at sætte den sådan her, så jeg lige kan se, hvad der foregår. Her, der har vi noget dyrepasserhytte og sådan noget, tror jeg. Der er nogle gange inde i. Der er noget strøm og sådan noget. Det er dejligt. Gæsterne skal kunne gå ind her, tror jeg. Ja, okay. Det ser også dejligt ud, det her sted. Må ikke fodres. Så kan gæsterne gå den her vej. Nedenunder her, hvor de kommer til at kunne kigge på dem nedenunder vandet. Og så kan de gå ud. Men det er det her for noget. Der er en lille sofa herinde. Nå, de kan ikke gå ud her igen. Det er samme vej ud, eller hvad? Jo, så er det måske her. Ja, nedenunder jorden. Den bliver svær. Men jeg tror altså, vi skal have sunket det ned. Er det sådan her? Så drejer vi det lige, fordi vi vil gerne have... så kan det være, vi kan fjerne den der transformator dernede med grim. Kan vi putte det lidt tættere på her? Men heller ikke for tæt på. Der skal også være plads til en trappe, ikke? Ej, vi har også strøm her. Hvor er det grimt. Jeg ved ikke helt, hvorfor den rykker sig i ryg. Det føler jeg ikke rigtig lige, vi har bedt den om. Skal vi helt dernede? Ej, det skal vi da ikke, vel? Men hvad sker der, hvis vi prøver at sætte den der? Det kan ikke lade sig gøre. Sådan der kan vi sætte den. Men den kommer altså lidt ned i jorden der. Det er jeg ikke sikker på, at jeg er fan af. Og vand, måske det er meningen. Fordi den her, den passer da med jorden. Og vandet følger ikke med, så det skal vi selv satse på lige passer. Åh, det er nervepirrende, det her. Hvor skal det være henne? Det er jo meningen, det skal være deroppe i kanten, er det ikke? Hvad med at blokere mit vand?
Fedt, sådan, så er der vand i. Det var ikke der, det skulle være. Sådan der. Og vandet. Hallo? Jeg føler altså, højden er rigtig. Der er bare et eller andet, der mangler. Måske er det fordi, de ikke har sat barriere i, så det skal vi selv gøre. Eller også følger den bare ikke med. Det er fair nok, at man ikke kan oversvømme butikkerne hernede. Ja, vi prøver bare. Der er også en hul her. Hvad er meningen? Er det fordi, der skal være vand inde på den anden side? Jeg kan jo ikke se noget. Lad os putte vores barriere i og håbe på det bedste. Nu har jeg fået sat en masse grimt hegn rundt omkring. Og så fjernede jeg lige den usynlige barriere, der var rundt om habitatet. Og jeg ved simpelthen ikke, om det bare var det. Men nu kunne det lade sig gøre. Sidder det rigtigt? Ja, sådan cirka, ikke også? Men det her, det er jo ikke optimalt. Vi kan heldigvis godt ændre lidt på det, så ja, okay. Ja. Bare vi ikke behøver at fjerne vandet igen, fordi hvis jeg ændrer på noget, og jeg så ikke kan sætte det igen, så bliver jeg ked af det. Det gør jeg. Men det er meget fedt, at flodhestene, de kan umiddelbart gå herfra, og så direkte ud i vandet. Så der skal jo helst ikke være en kant her. Hvis vi kan gøre det her til en usynlig barriere, kan vi det? Nej, den duer ikke. Den holder på vandet, den her. Men den står jo midt i det hele. Jamen, det skal ikke være nemt, vel? Skal det ikke? Okay, jeg har sjældent siddet og arbejdet med et habitat, som har givet mig så mange problemer, og så stadig færdiggjort det. Tror umiddelbart, det er færdigt. Så jeg har kæmpet med både barriererne og med stierne. Fordi indeni skulle der jo også lægge stier. Jeg har lagt dem her, og så går de så herned i det her kiggeområde, hvor der faktisk også er en restaurant. Så der, det er sådan stolene. Jeg kan af en eller anden årsag ikke få kiggeområdet helt herud. Jo, så skal jeg måske til at... Så bliver det nok grimt. Fordi jorden under den, den lå sådan ret langt nede, og den kan jeg ikke ændre på nu, fordi vi har sat en barriere op med vand. Så men kan vi... Nej. Nej, det tror jeg simpelthen ikke, vi kan få til at lykkes det her. Men så har vi den sti, der går sådan her. Så håber jeg, at gæsterne kan sætte sig ind ved bordene der. Det er også bare lidt noget rod, fordi så skal folk virkelig stå på afstand og kigge hernede. Og det er jo noget af det fede, det her. Man kan kigge på flodhesten under vandet. Jeg føler virkelig en trang til at få det fikset på en eller anden måde. Skulle man prøve at fjerne vandet igen? Ah! Virker det så, at... Så det her spil. Kan vi så sætte jorden op nu? Det kan vi godt. Vi skal bare ikke gøre det sådan for meget herude, vel? Okay, lad os se, hvad vi kan gøre i hvert fald. Hvis vi lige får lidt jord over overfladen herude, så kan vi sådan se, at vi har gjort det nok i hvert fald. Ikke fordi vi går og kigger under jorden alligevel, eller under vandet. Så lad os se, om vi kan få en sti på her. Der er stadig et hul i midten. Hvad foregår der? Men jeg fatter nul og niks. Var det for... Det kan være... Faktisk, at det var fordi, at min pensel var for lille. Skal vi ikke krydse fingre for det? Hvorfor kan jorden ikke bare være... hvorfor kan den ikke bare være god? Skal vi fjerne alt det her? Er det det, der skal til? Nu ser det faktisk ud til, at vi kan lave en firkantet sti, der ikke gælder de butikker her. Jamen altså, er det virkelig for meget at bede om det her? Så må vi lave den lidt kringlet herinde, ikke? Så er der bare sådan lige et lille stykke her, vi ikke kan komme i. Og så kan vi gøre sådan her over til butikkerne. Ja. Og den her sidder fast. Amen. Så er vi der jo. Lidt ærgerligt, at den går hen over gulvet nogle steder, men altså... Men det gør den da ikke. Det gør den slet ikke. Okay, Det er jo så ikke et problem mere. Nu er det bare et problem, om vi kan få vand. Nej. Altså, jeg føler virkelig ikke, jeg har gjort noget for at ødelægge det her. Nå, men så er spørgsmålet, vil man helst have sti, eller vil man helst have vand? Jeg tror, jeg prøver at fortryde, indtil vi har vand igen. Kan vi overhovedet fortryde så mange gange? Nej, det kan vi ikke. Så tror jeg simpelthen, vi arbejder med den løsning, at vi prøver at... Sæt tingene ned i søen her, og så prøver at sætte sti igen. Og så kan flodhestene bare ikke hoppe i vandet herindefra, og det er bare sådan, det er. Jamen, før vi ødelægger for meget mere, så lad os prøve at se, om vi kan sætte vores flodheste ind. Vi skal selvfølgelig lige have en sti, der går herhen. Hvordan skal den egentlig se ud? Det er jo også et stort spørgsmål. Altså, skal vi have en sti, der går sådan hele vejen foran? Skal det overhovedet være den her sti? Fordi den har vi jo ikke andre steder i parken. Jeg føler ikke rigtigt, vi fortsætter i Afrika-temaet, når vi kommer herover. Nej. Lad os prøve at lave sådan en sti her, hele vejen herude. Jeg vil faktisk gerne have kantsten på.
Det var faktisk pænere uden. I hvert fald, når der er bygget noget ved siden af. Væk med dig. Så bygger vi sti her hele vejen. Ja, det blev så ikke længere end dertil. Så sætter vi den lige sammen med den der igen, så man kan komme derind. Hvad gør vi så med den der? Altså, er den overhovedet nødvendig nu? Hvordan ser det ud med strøm, hvis vi fjerner den? Det ser ikke godt ud. Så er der nogle ting herinde, der ikke får strøm. Men vi kan da i det mindste sætte den til at være tilgængelig på en anden måde, eller sætte den lidt pænere, eller et eller andet. Tænker ikke, vi behøver at have den der. Lige der. Nu sætter jeg den lige der, og så fjerner jeg stien, og så finder vi ud af det. Det var et helvede, det der, ikke? Det var ikke pænt. Og hvad gør vi så her? Der skal vi bare have en sti, der er så bred som muligt, eller hvad? Det har vi gjort de andre steder. Sådan lige her omkring. Au, den var grim, den der. Kan vi gøre den længere? Jamen, så bliver den bare... Den bliver bare grim. Det er nok derfor, jeg har sat den op på en bakke herovre. For den ikke skulle være grim. Ja, jeg tror egentlig bare, jeg sådan lige... Ej, hvad gør vi egentlig? Det bliver da ikke pænt, det her. Jamen, ved I hvad? Vi skal slet ikke have sådan en trappe der. Vi flytter lige den her. Sætter lige den derovre, ikke? Og lige fornemmer, at stien bliver lidt anderledes her. Og så prøver vi at connecte den på en eller anden måde her. Måske det skal være pænt. Ja, måske det bliver grimt, det ved jeg ikke. Og se, vi behøver jo faktisk slet ikke en trappe ned her, fordi gæsterne kommer jo også ud fra det her habitat. Gedehabitatet, eller hvad vi kalder det. Så lad os lige fortsætte den her lidt rundt om, ikke? Og så tager vi bare en ganske lille sti, og bum, så kan man også komme ind der. Så har vi to slags indgange til det her habitat. Og den her, den vil gerne være herovre, kan jeg fornemme. Hvis den kunne. Lad os så finde vores flodheste. Jeg har kun to indtil videre. Det er meningen, vi skal have tre. De vil mindst være tre. Men altså, jeg tænker, så må de lave en baby. Nej. Jeg vidste, der var noget, der ikke duede. Vi har lavet habitatet herinde. Men er det rigtigt? Jo, det er rigtigt, men... jeg tror, den er helt gal. Det er det sværeste habitat, jeg nogensinde har lavet det her. Altså, jeg har jo klippet en del, ikke? Jeg tror, det der med at sidde og lege med stierne og det her habitat omkreds, det har taget sådan en halvanden time eller sådan noget. Men jeg kan bare ikke finde ud af det, fordi der bare er både oppe og nede i det her habitat. Og der skulle også have været vand herinde, og det kunne der ikke komme. Så det har jeg bare valgt at ignorere. Men altså, jeg føler, jeg er faret lidt vild med det her, men jeg tror, jeg er nødt til at se, hvad der sker, hvis vi sætter de her flodheste ind. Kommer de bare til at mænge sig med gæsterne, eller hvad foregår der? Fordi vi kan godt sætte dem herind til deres indendørs habitat. Ej, men det her, det er jo næsten grinagtigt. Altså, er det her habitat overhovedet lavet til flodheste? Der er ikke plads til, den kan få røven ud her. Jeg vil prøve noget andet. Jeg tror, jeg vil prøve at sætte en dyrepasser indgang hertil-agtigt. Kommer du til at proppe den derind, hvis jeg sætter den der? Lad os lige se, hvordan det går. Fordi hvad har vi så her? Så har vi et habitat, der går her. Så kan de så ikke komme indenfor. Men det kan vi måske lave om på. Måske kunne vi lave en dør ind her. Og så, lad os se på det. Altså, jeg er virkelig bare determined på. Jeg vil gerne have det her til at lykkes. Der er ingen sti til destination. Men den er da der. Jeg ved ikke, om det måske var stien til det andet habitat, det lille, den var gal med, fordi at jeg sendte den til handelscentret, og så prøvede at sætte dem herind igen. Så virkede det altså, men det ser ikke så pænt ud, det her, vel? Så lad os holde derop lige se på vores flodhest. Den er eddermame stor, den der. Og den her, det er jo den sjove. Det var den, der var grunden til, at jeg gerne ville lave et flodhestehabitat. Det er fordi, den er lyserød. Og så ligner det, at den, det ligner, at den har stået ved siden af en af de andre flodheste, mens de har stået og pøllet. Fordi I ved godt, når flodheste de laver lort, så laver de sådan lige den der med halen, ikke? Helikopter med halen, så der kommer lort ud over det hele. Det har jeg i hvert fald hørt. Det var legit noget, jeg var bange for, da jeg var yngre. Jeg turde ikke gå ind i det gamle flodhestehabitat. Eller ikke ind i habitatet, men jeg turde ikke gå ind og kigge på dem ind i flodhestehuset, fordi jeg var bange for at blive spredt til med lort. Men jeg vil gerne lige se, om der er nogle steder, hvor den kan flygte. Det er der ikke. Og så vil jeg gerne finde en måde, hvorpå vi kan få den til at gå indenfor. Det er jo noget fis, det den ikke kan komme forbi her, men det er på grund af min indgang, som jeg af en eller anden årsag ikke kan... Jo, nu kan jeg godt flytte den. Fint nok. Så lad os da lige se, hvordan det går nu. Okay, nu kan du flygte den vej, men det er fordi det her, det tæller som ikke inde i habitatet, åbenbart. Okay, lad os se, hvad vi gør. Det er også fjollet, at altså, habitatet det er beregnet til lige præcis dem her, men de kan ikke komme indenfor. Man skulle tro, det var blevet lavet til de små, men det er det altså ikke. Der er jo også nogle dværgflodheste.
Jeg har sådan en rydde herinde, så de kan gå herind. Der er selvfølgelig ikke så pænt lige nu. Det kan være, at vi faktisk bare skal fjerne noget af det her gulv. Men habitatet ser faktisk... Nej, det skal vi ikke. Det skal vi ikke. Der var hul nedunder. Habitatet er faktisk lige til den lille side i forhold til, at de faktisk gerne skal være flere. Der er 200 kvadratmeter til overs, og der kommer en stor flodhest lige om lidt. Så jeg tænker, jeg vil prøve at udvide habitatet herover. Bare sådan lige lave en lille bue mere. Og i øvrigt har vi også for mange planter. Jeg ved ikke, hvordan der kan være for mange planter. Altså om ham, der har lavet det, bare har været ligeglad med det. Men lad os få udvidet, og så se, om det bliver godt. Ej, se. Vi har allerede flodheste, der er ved at parre sig til offentligt skue. Okay, der er ikke lige nogen gæster lige nu. Nå, men vi skal have afkom i år 64, det er næste år. Tænk, at vi har haft den her park åben i 64 år. Eller 63. Habitatet, det er blevet lidt større nu. Jeg begynder at kunne se en ende på det her habitat-mareridt, vi har været igennem. Der er stadig for mange planter. Vi kan måske med lidt snille lige fjerne nogle af træerne her. Måske bare sådan lige rykke dem lidt længere ud, så de ikke går ind i habitatet. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget det sådan lige betyder for os, det her. Lad os se, hvad det gjorde ved det. Jeg synes, den er blevet sådan langsom til at... Ja, det var nok den der, den var gal med. Jeg bruger aldrig de forskellige kamera-modes. Det orker jeg ikke. Nå, lad os se. Der er stadig for mange planter. Det var da utroligt. Hvad med at være så kræsende? Okay, der var virkelig også mange planter herover, men kan de overhovedet komme herover? Det kan de godt. Lidt. Nogenlunde. Så vi kan jo godt slette lidt af alt det græs, der ligger hernede. Vi behøver ikke have det hele, vel? Jeg synes ikke, det hjælper. Så meget er jeg måske heller ikke rigtig villig til at fjerne, vel? Vi skal i hvert fald lige bruge noget mere foderforbedring. Der kan vi lige sætte dem ind. Så har vi det. Ej, du kan løbe stærkt. Nej. Ej, du er så fin. Du er min yndlingsflodhest. Sammen med dig selvfølgelig. Når der var mad, så er det klart, du kan løbe stærkt. Okay, du skal lave børn på begge to, eller hvad? Ellers leger jeg bare Lady og Vagabunden. Okay, I skulle bare skændes om maden. Fair nok. Ej, ham der. Han skal hedde Prop. Prop er min yndlingsflodhest, og så det her, det kan være Bertha. Eller det ved jeg ikke. Måske den anden skal hedde Bertha. Og så kan hende her hedde Knud Inde. Det her, det er Bertha, ikke? For det er hende, der er den gode. Hende den anden der, Knud Inde, har jeg kun købt, fordi vi skulle bare have en mere. Og hende kan vi så sælge igen, når vi får babyer. Hvis vi har lyst. Hun har bare ikke sådan en forfærdelig god stat, så jeg tænkte ikke, hun var sådan vildt meget værd at beholde. Men udover det, så har I da ikke så meget brok herover, vel? Kun det der med planterne, som vi nok skal fjerne. Gud, der står der egentlig her, hvor mange procent de giver dem her. Nå, men det er da meget godt at vide. Nu kan jeg så ikke se, hvor mange procent vi må have. Jeg kan kun se, at 37, det er for meget. Måske det er 35%. Så hvad nu, hvis vi fjerner en art, hvor der er 2? Det kunne være den der. 2%? Nej. Nu er der 36. Det talte ikke, det der. 35. Okay, det er måske 30%. Jeg ved ikke, om vi simpelthen nogensinde får så meget reduktion i hvert fald. Det er ret irriterende, det her. Sådan der. Det lykkedes. Vi kom ned på 30%, og vi har verdens tommeste habitat nu. Ej, altså, det må I virkelig undskylde, det her, ikke? Det er simpelthen verdens mest utilfredsstillende episode. Vi starter med et mega flot habitat. Det virker ikke. Det duer ikke. Jeg prøver at fikse det. Det ender med at blive sådan noget halvforladt noget. Amen altså. Jeg tror i øvrigt også, det er meningen, vi skal have sådan noget trådhegn herude. Kan vi sætte det, uden at det er forbundet til det resten der? Vi kan ikke rigtig få det ind i. Jamen, ved I hvad? Det skal vi heller ikke have. Det var ikke det værd. Men i det mindste har vi fået flodheste, og de er flotte, når de ikke lige gemmer sig inde i busken. Jeg tror, der er sådan en 5-6 skeder eller sådan noget minimum, der er døde i løbet af den her episode. Men jeg troede lige, at alle dem her også var døde. Det havde simpelthen ikke været til at bære, vel? Okay, de er også udenforstående, så dem sender vi også bare afsted. Ikke med dem. Ej, Maracas, nej! Men jeg synes virkelig også bare, at vores zoologiske have her, den er ved at være rigtig stor og rigtig uoverskuelig. Vi skal selvfølgelig have gjort det lidt pænere her, og det bør vi gøre. Men vi har jo også været i gang sådan nogenlunde siden det blev forår. Vi har over 7 millioner, der er ikke udsigt til, at pengestrømmen går nedad. Vi har 142.000 bladpoeng. Det vil sige... Altså, jeg har aldrig haft så mange før. Og jeg har masser af gode dyr på handelscenteret også, som vi kan få solgt lidt for lidt. Og så har vi 8.500 gæster.
Altså, er det ved at være på tide at lave en ny zoologisk have, eller skal vi tilbage til vores vinterpark? Jeg synes, det vil være lidt tidligt at gå tilbage til vinter allerede. Fordi, altså, vi er ikke engang kommet ud af sommeren endnu, vel, og der er også et helt efterår. Se, hvis vi lige sammenligner med vores vinterpark eller Hyggefis julestue, så er det jo faktisk ikke særlig tilfredsstillende at være her. Den er meget lille i forhold til. Vi har kun knap 2 millioner. Knap 3.000 gæster. Den er overhovedet ikke lige så god som den anden. Og det er sjovt at tænke på, når den anden bare var en, vi åbnede, fordi vi havde lyst til at sætte nogle sommerdyr ind, ikke? Så har vi bare kørt på det mega længe, og I har bare synes det var mega cool. Og jeg kan godt mærke juletemaet, det føler jeg ikke for sådan lige i øjeblikket. Men så fik vi altså også et nyt habitat i dag, om end det var lidt svært. Hvis du har et forslag til, hvilket dyr jeg skal lave habitat til i den næste episode, så må du rigtig gerne skrive det som kommentar. Og ellers så håber jeg bare, at du får en super dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video.